og velkommen til den her video. I dag sidder jeg her sammen med Inger Sofia. Hej. Og hende har jeg set på min kanal før. Vi har lavet en video. Hvor mange videoer? Har vi kun lavet en video sammen? Det tror jeg. Og det føles, altså vi har været sammen mange gange, så det er sådan lidt mærkeligt på en eller anden måde. Men ja, her er vi med en video. Vi skal lave en Snapchat Q&A, hvor der er I bare har sendt nogle spørgsmål. Og ja, vi har slik lørdag. Okay. Og blandt andet slik cola, skal vi? Teamwork. Og hvis I bliver meget sådan triggered af folk, der måske sådan hvad, smasker lidt, drikker, slubrer. Jeg slubrer konstant. Så lad være med at kommentere det, altså. Vi ved det godt. Det er bare hygge, og vi skal nok prøve at lade være, altså sådan, med at spise hele sådan. Det var for hyggeligt. Og Ingers forældre, de ser fodbold, så hvis der kommer skrig, så don't worry. Don't jeg sagde til dem, de sådan der, skulle sådan der keep it a little bit down. Og så du sagde, de skulle holde kæft. Ja. Men så sagde de sådan der, det skulle de nok være mindre, at Danmark fik en mål. Hej, jeg vil bare lige spørge, hvor lang tid I har kendt hinanden, og hvordan I lærte hinanden at kende. Jeg skal lige vide, at I kan gå ud og hun sad. Tusind tak. Freja, tror jeg det var. Vi lærte hinanden at kende i juli. Vi har lige kigget på det faktisk. Ja, den 9. juli. 8. juli. Der mødte vi hinanden til GG Festival igennem Gonzo, fordi vi begge to var med i Gonzo. Love. Jeg vil bare spørge om, hvordan du bliver genkendt på gaden, og hvor lang tid du har din YouTube-kanal. Jeg elsker dine videoer. Åh, tak. Jeg har haft min YouTube-kanal siden marts 2014, og ja, jeg blev genkendt på gaden til tider. Specielt i København i forhold til hjemme lokalt. Og Inger? Ja. Det er rigtig dumt, for jeg kan ikke huske, hvornår jeg faktisk startede min kanal. Nå, du snakkede vi om i dag. Jeg ved, jeg startede i juni, men jeg ved, jeg kan ikke huske, om det var 14 eller 15. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Og jeg bliver også genkendt sådan der nogle gange. Det er meget forskelligt, fordi nogle gange kan jeg blive genkendt sådan der 5 gange på en dag, og andre gange... Det gjorde du på et tidspunkt, hvor jeg var sådan. Det er det. Og så andre gange, så kan der gå sådan der en uge, hvor jeg slet ikke bliver genkendt. Mm. Eller sådan. Jeg kender det godt. Det er sådan en periode, der nogle gange kan man ramme ind i en dag, hvor der bare er virkelig mange, hvor jeg sådan, hvad sker der? Jeg vil bare gerne sige, at jeg elsker din video, men du er fucking og du skal fuck af. Hvad skete der lige der? Tak, tror jeg. Okay. Ej, det var mærkeligt. Hun sagde noget til sidst også. Åh, ja. Så lugter du også tit. Jeg vil bare lige spørge, hvad er det pinligste, I nogensinde har gjort? Sådan i forhold til druk og sådan noget. Oh. Jeg vil bare ikke sige. Der er også nogle ting, hvor jeg føler sådan, okay, det kan jeg ikke sige. Fordi hvis personen ser med. Nok også bare det der med, nogle gange så finder jeg videoer, jeg har optaget. Altså ikke sådan her videoer, men videoer på mobil. Og så tænker jeg bare, nej, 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 så var det jeg bare sådan, så kan jeg høre min egen stemme. Jeg føler, at alle har sådan en fuld stemme. Altså den måde, de snakker på, når de er fuld. Og min er forfærdelig. Jeg forstår ikke, at der er nogen, der gider at være sammen med, når jeg er fuld. Sådan, jeg er virkelig irriterende. Så jeg kommer altså til at blive meget højere, når jeg er sådan, hej! Ja, men det føler jeg sådan, det gør alle omkring en også. Så det er nok bare derfor, men altså. Jeg har så ondt af dem, som seriøst ikke drikker og er sammen med fulde mennesker. Fordi man har jo selv prøvet det, altså jeg har prøvet, hvor det er sådan, ikke lige drak så meget til en fest, og der er bare sådan, wow, hvor er det bare, I tager det nu, sådan. Ja, fordi man ikke selv sådan, ja. Hej, Pia, jeg vil bare spørge, når I lægger make-up, hvilke øjenbryn er seriøst yndlings, altså der, lave? Elsker jeg skidt job? Åh, så det er faktisk et godt spørgsmål. Det var faktisk rigtig godt. Jeg skal lige se det her 100%, men jeg laver ikke min øjenbryn, men det er bare sådan lidt. Det er forskelligt sådan der. For det meste er det det her, der er mit yndlingsøjenbryn. Ikke, men. Nej. Ja, for det meste er det her, der er mit yndlingsøjenbryn at lave. Men i dag er min øjenbryn totalt fucket op. Så i dag er det der mit yndling. Nej, det der. Okay, jeg ved det. Det er skifter fra dag til dag. Hvilken tøjbutik er jeres yndlings? Jeg kan rigtig godt lide Weekday og Urban Outfitters. Jeg kan også rigtig godt lide Urban Outfitters. Og så er jeg også begyndt virkelig godt at kunne lide Jeanette Cro. Hvor gammel synes I, at man skal være, før man begynder at drikke? Og husk, vores holdning, vi bestemmer ikke noget her. Det er også, bare, det kommer alt på meget. Ja, fordi jeg kan godt forstå det der, hvis alle andre drikker, så vil man også godt drikke. Så det forstår jeg jo godt. Så jeg begyndte bare sent. Jeg begyndte i sommerferien til 1. G. Det er virkelig sent i forhold til mange andre, sådan efter 9. klasse. Jeg synes bare 7. er det ikke lidt tidligt? Eller er det bare meget? Jeg synes også, at det ikke er tidligt, men jeg har sgu også mange venner, som gjorde det i 7. Det er altid holdningen, det er sådan der, når dine forældre siger det okay, og når, og når dine venner begynder at stille og roligt at gøre det, men så kan man jo også sige, så, altså sådan, hvad så hvis at folk begynder at drikke i 5. klasse, og alle ens venner begynder at drikke i 5. klasse, er det så i år? Jeg tror, at sådan der... Snak med ens forældre om det, det er vel meget sådan, så er det bare det, hvor men nogle så forældre, også, der er ligeglade totalt. Fordi jeg har rigtig mange sådan der venner, hvor de, sådan, de slet ikke må, og lige meget hvad de så gør. Altså, de må bare ikke. Det er rigtigt. Det er jo heller ikke sådan... Det er altså svært, hvad alle ens venner gør, det bestemmer så ikke må. Ja, men jeg tror, at det er sådan der 15-16. Altså, vi burde jo nok sige 16, fordi det der... Så det er så gammel, man skal være for at kunne købe alkohol, ikke? Men jeg begyndte, da jeg var 15.
Mm. Altså, det er det. Det tror jeg er normalt. Det er det, og jeg tror... Mm. Og det er alligevel sent. Ja. Altså, der er de fleste af mine venner, eller sådan rigtig mange af mine venner, de begyndte sådan der at drikke, de var 13-14. Yndlings-tv-serie. Stranger Things, okay? Hvis der er nogen, der har set den, skriv til mig, kommenter det, et eller andet. Det er den bedste serie i verden. Ikke spoil noget, jeg er nået sæson 1. Jeg er færdig med den, jeg så den på 2 dage. Har man et liv? Nej. Ellers er det bare venner. Det her er sådan en overtrænding. Eller The Flash. Jeg er færdig nu. Altså, jeg ser så mange serier, at det sådan der, det gør ondt, hvor meget fritid jeg har. Og så er jeg stadig ikke tid til at lave videoer på til YouTube. Stadig ikke tid til at lave en ugentlig video. Det er så svært, fordi hvis man bare begynder at få serier med mig, så sådan der, men det er fordi, altså Vampire Diaries, hvis ikke man har set Vampire Diaries, kan man se den. Den så jeg, der var sådan 13, og den sådan der er life changing. Den er faktisk ikke. Den er så god! Okay, hvis I samler så skal I lige svare på. Er du på Team Damon eller Steffen? Fordi jeg er på Team Damon. Men så er der også sådan der Gossip Girl og Pretty Little Liars, og lige der, du skal altså Gossip Girl. Mm. Har du set min upopulære holdning og video? Ja. Ja, men du bliver nødt til at... Du bliver nødt til at give den en chance. Du lyder lidt som et kommentarfelt. Ja. Hvor gamle er I? Jeg er 17. Jeg er 16. Så trist. Har I en kæreste? Nej. Jeg kan over det du spørgsmål, man altid får, når man laver Q&A. Og jeg er sådan, jeg hedder ikke, men... Har I et crush? Mm. Du har ikke optaget i det. Men vi har snakket meget om drengen og jeg. Det har vi faktisk. Mm. Vi har lige delt alt. Hvem kyssede I sidst med? Okay, nu skal I bare høre. Og Jack Style, han skrev, at han crasher om lidt, så... We'll wait. Kom jeres første mens. Okay. Jeg fik min på juleaftensdag. Okay. Jeg var 12. Ej, var du 12? Ja. Nej. Ja. Ej, jeg ville ikke vide, hvad det var, hvis jeg... Og det var juleaftensdag, jeg var på min mormor, så vi havde ikke bind. Og så skulle vi gå rundt og spørge. Fattede du godt, hvad det var? Er det bare mig, der var en dum 12-årig? Nej, nej, jeg vidste det godt. Jeg var forberedt. Jeg fik min i 9. Fucking seng. Seriøst? Mm, i februar. Min anden mens, jeg fik, var sådan der, da jeg var til Justin Bieber-koncert. Nemlig min veninde og hendes mor. Wow, du får en på god tid fra mig. Ja. Der var en, der spurgte, om jeg kunne Marcus og Martinus. Er de ikke sådan 12? Undskyld, hvis de ikke er 12. Ej, sorry, jeg ved, der er mange, der er fan af, men jeg tror, det vil være kriminelt. Det tror jeg seriøst også. Hvordan får man views? Det tror jeg ikke, vi er de rigtige at spørge om. Nej, vi, hvis der er nogen, der kender svaret, DM, give it to us. Eiffel finger. Ej, okay. Too much. Det var en dreng, hvad ville så gøre som det første? Skrige, altså hvad sker der? Så... Okay. Okay, kameraet det besluttede sig for ikke at optage en afslutning, yeah. Så vi vil bare lige sige farvel herfra, og tak fordi I så med. Husk at give videoen like, hvis du kan lide. Og hej hej. Husk at tjekke Ingers kanal ud. vi har også lavet en video der, og den kommer til at blive linket op i kortene. Så yes, vi ses bare.